Nå, I er allerede klar. Jeg er lige hoppet ned i et askebær, og nu skal I høre lidt om, hvad rygning betyder for helbredet. Kan vi så? Den vil ikke stoppe igen. Skole i forandring. Mit navn er Emilie Velinde Olsen. Jeg er 18 år og går på Odense Social- og Sundhedsskole. Jeg er i den overbevisning, at et rygeforbud kan være et vitalt del af et godt klassefællesskab. Nej, det er ikke sundt. Du får kræft. Hvad fanden er der så i de kager, som de nærmest sælger hver fredag? Der skulle da nærmest kræft i alting nu til dags. Min mor er et glimrende eksempel. For hun er nemlig egoistisk og dum. Hun ryger, dog udenfor og i alt slags vejr. Og jeg vemmes, når hun med frygtelig ånde af røg kysser mig godmorgen, på gensyn og godnat. Men at forbyde cigaretrøg et sted, hvor man gang på gang hører, at man skal tage sit eget ansvar inden for sin egen uddannelse, så er det ret hyklerisk. Sundhedsfascist, sundhedsfascist, sundhedsfascist. Så man kan sige, at opgaven gik ud på at skrive et læserbrev, holde fast i genren, sådan så at den viser, at de har fuldstændig styr på selve genren, men også at skrive et læserbrev, som skulle have fokus på røgfri skole, nemlig her Suspenskole. Og for ligesom at kunne lege lidt med green screen og få hele ilt, kan man sige, ind under huden og bruge det også i danskfaget, så havde de mulighed for at læse og gøre noget sammen med deres gruppe op i ilt og få præsenteret deres læserbrev på bedste vis. Og den har de grebet, så nu ligger der en masse fine optagelser. Et super godt forløb. Tak for det, siger vi til eleverne og til ILT. Vi har i ILT haft besøg af alle grundforløbselever her på Syd. Og de har været på besøg, fordi de har arbejdet med et emne, der hedder Fremtidens Skole. Og vi har sammen med dem haft et innovationsforløb, hvor vi har brugt de bonushatte til at styre forløbet med. Men det har gået ud på, at de allerførst har skulle arbejde med deres erfaringer omkring det at gå i skole. Derefter har vi givet dem et blik på, hvordan fremtiden ser ud for de mennesker, der skal arbejde på det fremtidige arbejdsmarked. Og ud fra det, så har de skulle danne deres egen verden eller opfattelse af, hvordan en skole skal se ud eller bør se ud i fremtiden, ud fra de behov og krav, der stilles til den fremtidige medarbejder. Det I kan se på billederne, det er elevernes skolebud på, hvordan læringsmiljøer kan stimulere til den fremtidige skole.